lommelygte med. Okay. Du skal ikke tage dig af det der. Det der kan du godt tage dig af. Gå hen til legehuset uden lommelygte og gå ind i legehuset. Husk ikke luk døren. Husk at skrige. Okay. Okay, men det skal være rigtigt. Om 1 minut skal du gøre det. Om 1 minut skal jeg gøre det. Okay. Nej, 1,5 minut, det er vigtigt. Jeg tæller. Så er skattejagten gået ind. Der skal spises! Blev du bange, Karla? Hvad? Hvem skal? Nå, jeg kan tage med og optage. Ja, det kan jeg kan optage. Se, hvad er det? Jeg går bag jer. Okay? Jeg går bag jer. Nogle meter bag jer. Amanda? Der sker ikke noget. Værsgo. Det er til at forsvare jer med. Værsgo og træde indenfor. Og du går fast. Og så skal man træde til. Bare træde til højre. Du går fast. Så man skal helt ind. Man skal helt ind. Der er ikke noget plads. Der sker ikke noget. Bare roligt. Der sker ikke noget. Bare roligt. Og så skal Sara også ind. Der sker ikke noget. Jo, der sker ikke noget. Bare roligt. Der sker ikke noget. Ja. Løb på hovedet. Blev bange. Så du snoren? Så du for mig? Jeg tror, det var dig, det der derinde. Jeg tror, det var dig. Jeg ser det siger der. Det var så, vi havde snoren der som higer. Var det ikke godt for det for? Vi havde også skræmt alle de andre forældre. Vi havde skræmt alle de andre forældre. Ja.